så folkens, og velkommen til det viser hvordan I smadrer bedrock. Dum dum dum. Det første gang. Altså først, det her det er jo, altså jeg spiller på server, der hedder OP Craft. Så jeg kan sige, at den her metode er rigtig smart at bruge, hvis, hvor det er faktisk godt at gå survival. Hvis nu er det, der er nogen, der har bygget bedrock base, uden at have claimet. Nu er de må ikke claime, for ellers er det faktisk umuligt. Okay. Men hvis de kan claime og gøre op på sig, så gør man game mode 0. Først det gør, skal jeg så på det. Det skal bare plads til at gøre det sådan her. Men så går man sådan her. Og hvad så gør man med game mode? Jeg tager lige diamantus, det behøver man ikke. Det var det, godt. Okay, så går det lige stærkere sådan der. Så skal man så smadre det her træ med. Sådan der, perfekt. Så skal jeg så vente træet bare sådan her. På der. Der døde den. Det kan jeg godt se. Okay. Der er blødt på den. Smadrer træet. Men den noget. Se. Og så kan man bokse igennem bedrock. Men det bliver kun til 1,7. Se. Og så. Oh my god, jeg vil nok se mig nu. Jeg er død. Okay. Og det var bare en lille video om, hvordan man kan bokse igen. Altså der er splads 3. Og jeg kan lige prøve at bygge det op igen. Viser det igen. Ja, okay. Der, husk, skal være dem her. Det gør dark oak sapling. Din. Se, hvis jeg først forsøger at gøre det. Så jeg skulle huske at have masser af bomber. One surprise. Ja. Men det var bare lige en lille kort video, hvor det var sjovt. Jeg kan ikke se den måde, men jeg er krise. Jamen, jeg spiller på sådan nogle server, hvor man kan bedrock base, så på sådan nogle server kan det stadig ikke lide. Men nu kan jeg gøre, for nu kan jeg bokse mig igennem. Bare sørg for, at admin så sådan ser det, hvad det er det. Så kan du godt risikere at blive bandet. Det kan jeg intet til. Nå, men ja. Så var det en lille kort video, som jeg kan sige. Men jeg vil ikke sige video først, så den her blok. Once upon så var god måde. Ja, jeg vil stadig ikke stå video før jeg har brugt alle mine blokke. Den her tjener løg. Jeg vil kræfte mig på hele vejen op. Det var aldrig færdig. Men ja, som sagt, tredje gang, det var en kort video. Men det var det for den gang. Vi ses.